Alec er faktisk rigtig, rigtig sød i hverdagen. Ja, det ved jeg sgu da godt. Han er meget, meget sød. Derfor skal vi i den her video, eller jeg skal i den her video, fortælle 5 ting, som Alec har overrasket mig med igennem tiden. Ah, det er sådan en ting, du kan vælge mellem 5 ud af 3 millioner overraskelser, jeg har lavet. Jeg har faktisk været 7. Præcis, man bryder rammerne, fordi jeg er så sød. Han er så sød. Se, hvor sød jeg er. Top nummer 7. Top nummer 7. Alec kan overraske mig, og det her var altså anden dagen, hvor vi havde mødtes. Havde vi set? Det var lige efter jeg havde mødt dig. Yeah. Der var jeg. Ja, og jeg ved faktisk, hvad det er, du snakker om allerede nu. Ja, fordi den er så god, og det er altså en, man ikke glemmer. Men det er ikke, fordi det her det er som sådan er filmet eller lagt ud. Og her var Alec så sød, og det her var altså anden gang, hvor vi mødte hinanden, hvor han kom på mit arbejde. Vi havde lige haft den første date. Første date, og det var dagen før, tror jeg. 2 dage før den her dag. Og der kom han simpelthen og overraskede mig med en croissant, en caffè latte og blomster. Simpelthen, fordi jeg savnede hende så meget allerede efter første gang, jeg havde været sammen med. Ja, og det var ikke kun den ene gang. Nu kommer der lige en ekstra en. Så kom han på vores månedsdag i samme butik og gav mig en parfume, fordi vi havde månedsdag. Kan du huske det, skat? Nej. Jo, du kan! Det kan ikke, god parfume. Du kan ikke sige, jo, du kan. Jeg har lige sagt, nej, jeg kan ikke. Du kom ind og overraskede mig med den. Nu hvor de er overstået, så kan vi gå videre til top 5. Åh, oh, jeg glæder mig. Jeg ved, alle de gode, de kommer i dag. Det er altså sådan sindssygt gode overraskelser. Det er de alle sammen. Og jeg har altså lagt 2 ting på top 5. Fordi, har du lagt 2 ting på top 5? Så er det jo ikke en top 5, så er det en top 6. Jamen, det var sådan nogle gode ting, jeg bliver nødt til at tage dem med. Jeg kan ikke lade være med at være cute. Du kan ikke lade være, Alec. Det er altså valentinsdag. Og vi har altså haft 2 valentinsdage til videre, og vi kommer til vores tredje snart. Ej, vi har haft 3. Vi har haft 3. Vi har haft 3 valentinsdage. Du er dum. Du er dum. Nej. Men du er sød. Stop med det. men der var vi simpelthen i spa, og jeg tror faktisk, vi var i spa alle gangene. Første gang var vi ved... Vi var ikke i spa alle gangene. Jo. Nej, det var vi ikke. Top nummer 5, det var altså vores valentins... Det lyder seriøst, som om vi er i gang med at rate toppe. Altså. Jeg har valgt en af de valentinsdage, vi har haft sammen. Og den, jeg elskede allermest, det var faktisk, hvor at, jeg kom hjem fra arbejde. Og så havde Alec pyntet hele huset op med rosenblade. Altså lavet en sti og stearinlys på siderne. Og en kæmpe bamse, som er over 2 meter. Det er buller. Det er buller. I hvert fald, så havde han købt en raclette, hvor vi kunne lave mad på gulvet. Popcornmaskinen havde han også købt, fordi jeg elsker popcorn. Jeg elsker popcorn. Og så var han så sød, og så gav han mig et helt custom-made sneakers. Sneakers? Det er helt sneakers, du! Sneakers! Og det var med sådan nogle søde små sommerfugle i lyserød. Vis dem! Og imens hun finder sine sneaks, så kan jeg jo lige fortælle jer noget. Jeg har lige lanceret min helt nye Alexander Husum rygsække. Der er også messenger bags, de her små nogle, jeg går med dem hele tiden. Og så er der Alexander Husum penalhus. Det her det er altså første drop, der kommer på det her. Næste drop, der bliver det jakker og hoodies og sådan nogle ting. Men det her det er første drop. Jeg håber meget, at vi går ind og tjekker det ud. Der er link nede i beskrivelsen. Tid til skoen. Hæm, du er træt i en bag. Ja, det var det, jeg sagde. Jeg er træt i en klat, men se hvor flot de er. Wow. Igen, der går sommerfuglene faktisk igen. Jeg elsker sommerfugle. De har en helt speciel betydning for mig. Og derfor der synes jeg også, at Nelly hun skal have dem på. Ja, så ved han min yndlingsfarve lyserød, så derfor blev de der. Selvfølgelig lyserød til mig. Og så står der biped. Og så har han skrevet A plus C. Her i hele. Så det er nogle rigtig søde sneakers. Ja. Det er helt sneakers. Jeg har også skåret meget med dem. Og så var han så sød, så havde han lagt sådan madrasser ud på gulvet, så vi kunne ligge og se en god film. Fordi der havde vi altså tv her i den her baggrund, men den har vi flyttet om til Alec. Og så har jeg en tradition med, at jeg skal lave chokolademus på valentinsdag. Ja, fordi at det har bedstefar lært ham, at det er kærlighedsretten. Kærlighedsretten! Og så laver jeg altså også bare en klasse chokolademus. Sindssygt. Den smager sindssygt godt. Og så har vi en tradition med at skulle se rigtig, rigtig gamle Disney-film. Ja. Jeg glæder mig altid til den dag, fordi at så kan vi se første gang, vi havde valentinsdag. Der så vi Robin Hood, den helt gamle klassiker. Det var dejligt. Ja, den nyeste valentinsdag her, der var vi altså i Budapest. Ja. I hvert fald, det var nummer 5. Det var nummer 5. Så skal vi til nummer 4. Og så er der alle de gange, jeg har fødselsdag, fordi at det har også bare været nogle fantastiske følelser. Vand. Har du kombineret flere ting igen? Ja. Okay. Okay, fordi at en, jeg husker mega tydeligt, det var faktisk den, jeg havde sidste år, da jeg blev 22 år, fordi at der havde han lavet nogle sjove, kreative spil med golf, fordi jeg elsker golf. Og som I nok kan høre, så Cornelia, hun er golftræner til dagligt. Yes. Og det tror jeg også, mange har spurgt jer om, eller
Mange har spurgt om, hvad jeg egentlig går og laver, og jeg er faktisk i gang med at uddanne mig som golftræner. På den dag, så var jeg også i Kattegat-centeret, og det var, jeg elsker dyr, og det har jeg nok fundet ud af for lang tid siden på den her kanal. Jeg elsker dyr, og alt med dyr, det kan gøre mig utrolig glad. Du vil rigtig gerne have en skildpadde. Men at have en skildpadde i 40 år eller 80 år, det er sygt. Var det bare den del, du bedst kunne lide? Ja. Det var faktisk meningen, at vi skulle ud og dykke ude i Kattegat-centeret, men vores dykkeinstruktør var blevet syg. Men så tog vi ud og fik en massage og faldt i søvn. Ej, ja. Vi fik vores livs bedste massage den dag. Jeg har aldrig boet bedre. Aldrig nogensinde. Hold nu op, det var godt. Yes. Yes. Og hvis du smider et like på den her video, så viser jeg en ting senere i den her video, som Cornelia virkelig ikke vil have, jeg viser. Åh, nej, mener du det? Det er ikke den, jeg tror. Det var også en overraskelse. Ej, Alex. Så skal de også smide et like og subscribe lige nu. Ej. Yep. Det er faktisk en, jeg selv ikke har givet dig at kigge på. Du har gemt den væk. Jeg har virkelig gemt den væk. Og den koster mig 800 kroner. Men kan vi ikke bare sige, det var altså det, der kom på fjerdepladsen. Man kan jo se alle Cornelias fødselsdagsvideoer, både her på den her kanal og på min egen kanal. Det linker vi til nede i beskrivelsen. Nu kommer vi til top 3 ud af de bedste overraskelser. Oh yeah, vi er allerede top 3. Uh-huh. Forresten, hvis I kunne tænke jer, jeg afbryder bare hele tiden. Ja. Af den type. Kan man lige lægge mærke til det? Fuck. Hvad er det, du gerne vil sige, Skattemus? Hvis I godt kunne tænke jer at møde mig og Cornelia, så kommer vi til City 2 den 15. april klokken 12 til 15. Yes! Så skynd jer derhen, hvis I kunne tænke jer at møde Cornelia og jeg. Ja. Sidste gang, der fik vi så mange søde gaver, de står faktisk bag Cornelia. Ja, vi har sat dem op her, og de er så nuttede. Vi fik et billedramme og armbånd. Og en vase har jeg også fået, efter alle kan nøle af. Rigtig mange gode ting. Den sidste gave. Og så skriver vi autografer på de her kort. Alex og Nelly! Jeg håber, vi ses i City 2. Ja, det vil vi glæde os til. Top 3! Skal vi se top 3? Top 3. Hold nu op, top 3. Top 3, der har altså sat årsdage. Og igen dage, fordi det er altså tredje gang. Eller vi skal til tredje gang. Har du tænkt dig at kombinere flere ting igen? Åh, Alec. For pokker, mand. Det er bare så, for pokker, man. Det er så mange gange, vi har gjort. Du er så vild i dag. Ja, jeg ved det godt. Altså, jeg kan slet ikke vælge, hvilken årsdag, der har været bedst. Altså, der har været så mange, og her har det altså været, at hver gang har vi været spag. Er det ikke rigtigt, Skat? Altid spag. Altid spag på vores årsdag. Fedt, mand. Spag! Hvis jeg skulle vælge en, så var det altså den sidste, vi var på, og den har vi altså også filmet her på Alex & Nelly-kanalen. Fordi at der jokede Alec med, at vi skulle ud og flyve, og han jokede med, at vi bare skulle til Odense. Men vi endte faktisk i Sverige. Er det ikke rigtigt? Det var vores årsdag. Det var vores årsdag. Hele den video, den er faktisk filmet her til den her YouTube-kanal. Den er helt fantastisk, og jeg ser den stadig mange gange. Du elskede den overraskelse. Det var fantastisk. Top nummer 2. Top nummer 2. Disneyland! Disneyland! Ej, men Disney... Ej, kan vi lige snakke om, hvor fantastisk det var? Det kan vi også snakke om. Det var helt vildt! Vi havde den hyggeligste roadtrip til Frankrig, hvor vi kom ind i Disneyland, og det var altså den bedste oplevelse, jeg synes mig, at jeg har haft. Næsten, fordi vi mangler jo top 1. Jamen altså, vi kom til Disneyland, og vi havde en overnatning ind i Disneyland på Marvel Hotellet. Vi havde to, ikke? Tre overnatninger. Hvor vi var så heldige at have det, der hedder Fast Track, så vi kunne faktisk gå udenom køen. Bare hele turen, den var fantastisk, fordi at vi var faktisk blevet inviteret af Disneyland, ja. Hvor at vi fik lov til at snakke med figurerne og få taget billeder med dem. Og der var kæmpe middag, og ja. Det var seriøst bare nice. Ja. Også bare roadtrippen derned og hjem igen var bare nice. Fordi... Så Disney sender sig stadig igen. Ja. Please. Noget vi også hyggede os rundt om, det var, at jeg kunne tage Alec med hjem til der, hvor jeg faktisk har vokset op, som er Luxembourg, hvor jeg boede i 5 år, og jeg fik lov til at vise Alec, hvor jeg boede, og hvor jeg gik i skole, og jamen, alt det, jeg havde dengang. Mit yndlingsshoppingcenter var der også, og... Din yndlings Luxembourg snacks. Ja. Det er sådan noget rigtig lækker hummus med nogle lækre kiks. Det smager så godt. Altså, vi køber det stadig. Og I skal ikke begynde at kalde mig hummus igen. Jeg har blevet kaldt hummus alt for mange år. Skal jeg begynde at kalde dig det? Nej! Det er fordi præcis de samme bogstaver i hus som er i hummus. Der står ikke hummus på den her, vel? Jo. Der står ikke Alexander Hummus. Jeg hedder ikke hummus! Skal vi ikke bare fortsætte til nummer 1? Ting nummer 1! Det er nok det sødeste, han har gjort. Er det nu, jeg skal vise det der du ikke har her viser? Nej. Nå, så venter jeg. Ej, er det det, du vil vise dem? Måske er det det, jeg vil vise dem. Det skal vi lige snakke om. Nej. Ej, det er så akavet, og det er så personligt og pinligt og men okay. Ting nummer 1, det var faktisk juleaften 2022, hvor at Alec, han gav mig. Okay, vent, jeg finder den lige. Den ligger sgu lige bag dig. Det her er det sødeste, jeg nogensinde har fået af noget menneske. En fotoalbumsbog, og det er altså billeder fra, da vi lige mødte hinanden, og så helt til. Ikke nok med det, prøv lige at åbne. Der står custom tekst til det hele. Blader.
Prøv lige at se det der. Der er alle vores minder. Der står du med din kø. Der står med min køer. Der er alle mulige dejlige minder i den der bog. Alle de mest akavede billeder af. Der er buller. Der er buller. Der er buller, vi snakker om. Og til sidst i bogen. Der var en gave. Det var ikke selve bogen, der var gaven. Det var det også. Men der kommer den. Alec, han havde simpelthen... Læs op. Alec, han skriver. Din gave for mig er nemlig en rejse, flybilletterne, til det land, du vælger. Nedstående. Og så har han simpelthen sat billeder ind af alle de steder, jeg måtte vælge, om det var USA, Japan, Bali eller Zanzibar. Eller du måtte også vælge andre ting. Eller andre ting. Og så skriver han her, indsæt billeder fra turen på kommende sider. Og så har han skrevet datoen, hvornår han har givet mig bogen. Og så hvornår den er indløst. Hvornår den er indløst, og så billeder. Og så har vi vores minder i fotobogen. Var det cute. Der er fandme en masse tanker i den bog der. Hvis I kunne tænke jer, at vi løb igennem den bog der med alle vores minder en dag. Så må jeg jo sige til. Jeg tror, det er blevet tid, Pep! Nej, skat. Ej, det her bliver det mest akavet og mest pinlige, den her kanal nogensinde har set. Jeg fandt den! Næh. Pep! Jeg fandt den! Kan vi ikke snakke om det? Yes, man! Kan vi ikke godt snakke om det der? Her kommer den! Er du klar? Nej. Ej, jeg har ikke set den i 100 år. Jeg havde sammensat alle de grimmeste billeder, jeg har af Cornelia. På sådan en kæmpe ramme her. Og ideen var, jeg synes den var sød. Her er alle de grimmeste billeder jeg havde af Cornelia dengang. Jeg har fået meget grimmere billeder nu, så det kan være jeg skal lave. Det kan være jeg skal lave nummer 2. Nej. Jeg har skrevet jeg elsker dig som du er. Nej. Og så har vi alle de grimmeste billeder af Cornelia. Ej, Alec. Det var da ikke. Ej, hvor er der mange. Ej, det var sgu derfor jeg gav den op. Jeg vidste det var der. Den skal op og hænge. Ej, det var dengang vi brød ned. Det er verdens bedste gave. Så tak fordi I så med. Ja, det var skønt og dejligt. Og husk at se en video mere. Tryk lige her, og så håber jeg, at vi ses til vores meetup den 15. april. Og at I gider at gå ind og tjekke min helt nye kollektion. Ja. Der er ingen beskrivelse. Hej hej! Hej hej!